Dags i hytten, og velkommen til Wise Fantasy Gaming. Ja, som dem af jer, der kender mig, ved, at det vil være et stykke tid siden, jeg har lagt noget op, så nu skulle vi prøve det igen. Så ja, vi starter simpelthen ud med nogle videoer. Og i dag der har jeg valgt det her, der hedder Mall Together, som er et klassisk simulationsspil omkring, at man kan bygge et mall op, men hvor man faktisk også kan gøre det i multiplayer. Så vi starter selvfølgelig bare ud. Wise Fantasy Gaming, way. Godt nok. Der er selvfølgelig en lille tutorial. Jeg indrømmer gerne, at jeg har prøvet det, men nu kan I komme med. Vi starter ud med det er en meget lille parkeringsplads, når man tænker på det er et mall, men det ligger selvfølgelig også midt inde i byen. Vi kan ikke komme ud og kigge. Vi skal simpelthen starte med at finde på et godt navn. Det skal simpelthen være... Sådan. Effektivt. Nogle af de fede features, der er i det her spil, det synes jeg eksempelvis er en oversigt her. Så man kan faktisk se, hvor store butikkerne er og kan blive. Og også det samme med lageret. Eksempelvis, lad os tage sådan en som A hernede. Du kan se alt det hvide, det er selv butik, og det grå, det er lager. Og der, hvor den stiplelinje går, det er ligesom der, hvor vi starter med butik, og så kan det så udvide den vej. Og det samme med lager. Så man kan sådan tænke, hvor skal vi have noget, der er stort, og hvor skal vi have noget, der er lidt mindre. Så er der selvfølgelig også en øvre etage. Den kan man unlocke, når det bliver aktuelt. Af vigtige grunde har vi ikke lige musik kørende. Og så herude bagved, der har vi så sådan noget vending machines opbevaring. Det kommer alt sammen fra den der. Så vi gør selvfølgelig bare som de siger. Vi skal simpelthen åbne en ny butik. Og hvad skal vi åbne? Jeg tænker simpelthen, vi skal åbne en tobakbutik. Og her igen, kalder den et eller andet smart. Den der. Så. Og tablet, vi skal ind og have købt noget spændende at have i butikken. Så den der. Kasseregister. Og igen, jeg vil godt sige, at jeg købte den første butik her som en tobakbutik, fordi jeg ved lidt om spillet nu. Det er den, der har de højeste priser til at starte med. Ikke nødvendigvis den, du tjener mest på, men den har også nogle nemme priser at styre i forhold til, at du skal være i kasseregisteret. Tosset hund. Nå, vi har den der. Ja, det er jo også en ting, jeg lige skal nævne over for jer. Skal den der på plads. Jeg kan næsten ikke blive bedre. Den her, den planter vi bare lige der. Man har jo en masse tasker hernede i bunden, eller hænder, kald det hvad du vil, hvor du simpelthen kan have de her kasser i. Du kan bære helt op til 7 kasser, ligegyldigt hvad der er for nogle kasser. Det er altså meget smart. Så skal vi ind og have lavet en kontrakt. Og det første det er selvfølgelig det her mærke, som vi ikke rigtig ved hvad. Men som I nu nok kan se, de her cigaretter, de hedder noget, der hedder S1
i en parentes. Og så er der nogle andre ting herover, eksempelvis det hedder S2, og det er der også herover S2. Og det hænger alt sammen med, når du ender at købe herinde, så er der nogle af hylderne, der hedder S1, og nogle andre ting, der hedder S2. Så vær opmærksom på det i forhold til, jamen, hvad er det kræves at lave en opgradering. Nu kræver det S1. Jeg har jo ener og S1'er begge to. Så det kunne da være, at man lige skulle tænke over det. Og så for guds skyld husk at sætte priser. Det er næsten det værste. Ja, jeg vil indrømme, i min singleplay, der har jeg godt nok glemt det et par gange, men det vender man sig til, så får du sådan en dejlig rød markering på skærmen og sige, du har glemt noget. Nå ja, satans. Sådan der, det vender man sig til. Det skal simpelthen bare være der. Og så vil de godt have, at vi åbner for målen. Sådan. Kom indenfor. Ja. Og nu går man ind og køber sig fat i smøger. Det skal lige sige, at spillet er udviklet sådan, at folk køber mere og mere. Altså flere produkter. Jo højere level du kommer. Nu kan du se, at hun køber kun en hende her. Men når du begynder at komme level 2 eller 3, så kan det være, at de begynder at købe 2 ting herinde. Men det er meget smart, at du bare kører hånden over alle produkterne. Scanneren, og så scanner den selv. Og som I kan se, alle ting koster 10 kroner, eller 10 dollars, så det er simpelthen så nemt. Ja, når det kun er en, så er det jo også nemt nok. På et eller andet tidspunkt skal vi nok overfylde nogle varer op. Jeg synes, det er den her, de har købt mest af. Det er det også. Så vil de her også til at hyre en cashier. Så hun skal selvfølgelig stå her, hvor jeg lige har stået. Og så skal vi købe en vending machine, så folk kan få noget. Og det er der herover jo. Så starter vi lige med at smide den her herud. Og igen kontrakter. Der er forskellige måder, man kan købe det her på. Skal lige huske på til gengæld, når du køber fra vendingmaskiner her på den her måde, så sætter den selv priser. Det er ikke nødvendigt, at vi gør det. Og som jeg kan se det indtil videre, så er det ikke noget, der bliver for gammelt. Eller noget, der går i stykker ved at stå ude. Ligesom hvis du havde en superbakke. Undskyld. Nå. Vi skal så også hyre en post office. Det gør du her. Det koster $20 ad gangen. Og som I kan se hernede i hjørnet, nu nede i venstre hjørne, vi har simpelthen fået en online ordre. Godt så. Vi kan se, det er cigaretter. Vi har jo ikke rigtig andet. Og vi pinder den. Vi går ind her og køber det, der skal bruges. Nu går jeg lige ind og tjekker, at alting er, som det skal være herinde. Det er faktisk okay. Jeg troede, de har solgt mere.
siden jeg var smuttet herfra, for jeg synes, jeg har lavet ret meget indtil videre. Og der, ja, der kan man jo selvfølgelig se alle online ordre. Du kan godt have flere, så står de bare her, men du kan kun pinde en af gangen. Men hvis du nu ikke lige har pengene til at købe alle produkterne, eller ikke har dem på lager, så kan du bare stå og fylde i sådan løbende. Umiddelbart har jeg ikke set, at der er noget, der sådan forsvinder, sådan en online ordre, når der er. Der skal nok mere til. Det tjener godt, det er dejligt. Så bliver vi jo level 2. Det betyder faktisk, at vi allerede kan få dem der. Men det kræver også allerede en S2 equipment. Så den skal vi ind og have. Vi tager så den her jo. Ja, se, så er folk sure over, at vi ikke kan finde et askebær. Og sådan er det. Lad folk blive sure over det. Det må de gerne. Og så vil vi bare være. Igen, husk priser. Og pris. Så har de ikke noget boks over. Ja. Men ellers er det jo sådan set meget stille og roligt. Og igen, man skal lige huske på, at spillet her er jo lidt bygget til, at det er dig, der skal være mall-bossen. Det er ikke dig, der skal være sælgeren. Og det er der nogle gange, man godt kan være sådan lidt, det er jo egentlig også rigtigt. Altså, du kan godt stå i en butik og sælge, hvis det er det, du har lyst til. Men det er ikke nødvendigvis det, du skal. Tjener det med dig allerede den her. Og det er også derfor, jeg har købt ekstra sodavand, fordi jeg ved, at til at starte med, der tjener den her bare rigtig godt. Når vi senere hen får flere vending machines, så er det selvfølgelig anderledes. Nå, jamen vi kan jo selvfølgelig åbne butik på, inden vi har lyst til i den her dejlige store. Så jeg tror faktisk, jeg ved ikke om jeg kan åbne her, okay? Nej. Nå, næsten alle steder. Jeg ved ikke hvorfor man ikke kan det. Jeg kan i hvert fald herovre. Nå. Man skal måske gøre det herovre. Så når man har åbnet 2. Nå, ja. Så åbner vi der bare herovre. Skal ikke det? Jeg vil gerne have. Skal vi have en cosmetic for damerne? Jeg kan godt lide det billede der. Det er meget neutralt. Og vi vælger simpelthen igen at kalde den her et eller andet fancyt. Men igen, vi skal jo ind og have sådan en der, og vi skal have nogle hylder. Ja, nu skal vi lade den her opstå først. Yes. Fordi vi er jo egentlig kommet level 3 nu. Det betyder jo sådan set også, fordi jeg ved det, vi kan hyre en stokker. Så han stokker simpelthen vores butik, og han tager varer ind ud fra indkøbsstedet af og stiller ind på lager der, hvor jeg har bedt ham om, at det skal stå. Sådan noget som gulv og loft og vægge og sådan noget, det kan du også skifte rundt på, som du nogle andet føler for. Og kunne man lave den smart herovre? Det kunne man ikke. Så må man låne. Nej.
Det kan vi altid lave måske. Sådan. Så skal vi ind og... Nej, nu må vi vente. Laver det den her færdig. Vi skal have den her. Og vi skal have... det der. Så tager det en lige ud her. De er der lige med det samme, hva'? Ej, rolig nu, jeg skal lige have det på hylderen, mand. Så den lyserøde skal stå der, og den grønne, den her skal stå der. Og den her skal være her. Den her skal være der. Sådan. Okay, så skal du jo ind. Nu skal jeg lige, jeg tror det kun, jeg skal lige herover. Det er det, jeg siger, den herovre, den bliver altså bare tømt ret hurtigt. Så den skal man altså lige være et vågen øje med, når man starter ud med den. Det er sådan noget udbud efterspørgselsting. Og ja, som jeg sagde før, altså jo flere sodavand du får, jo mindre køber de, så den her lige en slags. Nå, de vil gerne have, at vi går ind på badeværelset. Ja. Nå. Start lige med det her. Kan vi lige så godt, fordi jeg ved, om ikke så længe, der kan vi få en ansat her. Så skal vi simpelthen bare lige have fyldt op. Og det er det selvfølgelig ikke det mest sjove. Ja. Og den der. Så har vi da gjort det første. Nu kan jeg også se, at dagen er snart ved at være over. Dagen slutter klokken 22. Aha. Det sætter vi selvfølgelig i den anden rum. Altså det spil her, det er ret stort. Jeg er lidt nysgerrig på, hvordan det kan holde ind i ilden. Selvfølgelig grunden til, at vi vælger at tage og sætte dem her op, det er fordi man får ekstra XP, når folk så bruger toiletterne og vasker deres fingre og sådan noget. Og nu skal jeg nok lige prøve at forklare jer, hvad jeg mener med, hvordan spillet det kommer til at holde kørende, og det håber jeg selvfølgelig, I vil være med på den rejse. Og det var herovre.
blive nu færdig, så jeg kan fortælle jer, hvad det er, jeg mener. Nå, som I kan se, så er der 2 customers tilbage herinde. Jeg kan godt vælge at slukke dagen nu, men så mister jeg penge. Så lad dem bare rende rundt og gøre det, de føler, de skal gøre. Hvis det er lige præcis ikke level. Ja, den dør dernede, og så er der en dør med til derovre bagved. De er også nogle døre, folk kan gå ind og ud af. Herinde under eksempelvis, der kan vi også se level 5 er den næste gang, vi kan få noget nyt til cosmetic. Og det samme er det så hernede. Det er lidt forskelligt, hvornår det er. Så kan vi gå ind under inventory. Og det er jo netop derfor, jeg vælger også at smide tingene på lager. Simpelthen fordi, jamen, det er nemt at bestille den her vej igennem. Og de har så ikke brugt det hele endnu, så det er fint. Og så går han jo bare i gang. Og vi tjekker lige en ekstra gang hernede, fordi det hernede, det er jo altså en sindssyg, altså for lige, der er 20 sodavand i hver af de her kasser her, og vi har næsten solgt, vi har solgt næsten 7 kasser. Så det er også penge. Men dem kan vi også lige bestille til. Så er det i hvert fald også gjort. Og i level 4, der får vi jo en ny. Det vil faktisk sige, det er lige om lidt. Gør vi lige sådan der. Og jeg ved, at i level 5, der kan vi få en ansat til at stå og lave det her. Og han kommer bare til at arbejde pendul fra. Og jeg ved faktisk ikke, om man kan få flere end bare en, fordi jeg vil gerne have, at dem her, de stod over det hele. Sådan i forskellige steder i morgen. Men jeg har lagt mærke til, jeg ved godt, der er en ting, der hedder, at man kan opgradere sine folk. Men at gå så meget hurtigere, det synes jeg bare ikke, altså gå 30% hurtigere herover. Alt i alt, det er ikke nok. Ja, så vi skal selvfølgelig bare slutte dagen. Og det er selvfølgelig røde tal, fordi vi har købt en masse i dag. Men herover, det er jo så det spændende, det er, at man kan se, hvor meget det hele det sælger. Og som I kan se, jamen, cosmetic den sælger faktisk okay, selvom vi startede den først kl. 17. Så den er virkelig indhentet. Og så kan man sige, drinking machine hernede har også gjort det godt. Så er vi her. Vi har stadigvæk 4.500. Vi skal åbne et eller andet, fordi alt sammen er jo fyldt godt op nu. Og vi har fyldt op på lager, og han har sat den der kasse der, fordi han ikke ved, hvad han skal gøre ved den. Og det herude, det styrer. Og det næste, det er level 4. Der kommer ikke noget nyt til de to, men der kommer noget nyt til den dernede. Og jeg tror, det er herovre. Jeg vil åbne et almindeligt supermarked. Og vi gør selvfølgelig, som vi plejer. Cash register. Hvad er den første kontrakt? Det er S2. Og så S1. Og så i level 4 får vi mere S1. Okay. Så vi skal jo have, et køleskab. Og så skal vi jo have sådan nogle her. Og så skal vi jo have noget til lager. Nu kan vi så godt gøre klar til, at level 4 den kommer altså lige om lidt. Og så igen, Søren, hvorfor valgte du ikke en af de større områder til supermarkedet? Jamen det... Jeg har jo som sagt lige haft fingrene inde og snuse i spillet, jeg ved ikke om det er bare mig, men jeg synes ikke, at det kræver det helt vilde. Sådan at have det her kørende. Sådanne. Skal ansætte nogle folk, fordi det er ikke mit job. Og så skal vi jo ind og have nogle kontrakter. Vi tager begge to på en gang. Det kan vi lige så godt. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 og 1, 2, 3. Og så stiger vi nemlig level.
Og så tænker jeg, at vi tager drinkingmaskinen op og kører først. Og nemt det, når du først har en person til at stå herinde, så har du, altså du behøver sådan set ikke at gøre mere. De skal nok sørge for, at det hele er up to date. Så længe der er produkter på hylderne. Og så kan man jo sige, det skal der nok være. Fordi igen, det er bare mit job at sørge for, at sådan noget som inventory er der plads til, og lige med at ramme hullet, se under i går. Gas. Der, se, så fylder han op der. Vi har selvfølgelig ikke sat pris at se, der var lige ved at glemme det igen. Nå. Vi bruger bare den recommended. Jeg skal nok lege lidt med på et eller andet tidspunkt for at finde ud af, om vi kan tjene mere. Altså, er det mulighed for at bare tjene $1 mere? Det kunne, altså på nogle ting, men det kunne være nice. Så blev det her overlevel op, og vi skal have en maskine, og vi skal have kontrakt på den der, og vi vil gerne have købt noget af det. Og det sætter vi selvfølgelig op. Koster det lidt mere? Ja, det er lidt mere. En forfriskende drink. Så en iced tea. 1,75. Det er også mere end de andre. Så man kan vide, om de så ikke også koster lidt mere i indkøb. Det plejer jo gerne at hænge sådan sammen. Sådan. Vi har stadig 900, så vi kan faktisk lige gå ind og købe sådan en her. Fordi, som sagt, næste level vi får, der får vi altså en mand til at stå herude. Så alt det her, det skal vi jo have ud her. Så han har noget at lave. Og ja, jeg bestiller ikke lige mere hjem af det. Sådan. Vi kan også godt være lidt frække. Der er en mulighed for at tjene flere penge. Det er lige nu, der har du faktisk kun mulighed for én online order. Så hvis du går under online orders og simpelthen trykker ekstra til, så kan du få flere i løbet af dagen. Og du kan også godt få flere til den samme butik. Og jeg tænker, at det bliver nok en af de opgaver, som vi får senere hen. Det er at pakke en masse online orders. Fordi når du først får masser af butikker, så er der altså gang i den. Nå, vi har egentlig glemt en lille ting, men det kan vi gøre, mens vi åbner. Tag lige en dag mere, det kan vi godt. Og så her kan du så se Wise Røg, Wise Beauty, og så bare supermarked. Jeg gad godt, der var en markering, sådan måske med farver eller noget, hvor man så kunne sige Wise Røg, jamen det var, jeg ved jo godt, det ligger hernede i A, men han kom jo så åbenbart over bagfra ham der. Alting kommer til at hedde et eller andet med Wise, sådan er det. Hvad? Havde vi købt en tredje hylde? Det havde vi faktisk, det kan jeg slet ikke huske. Kontrakterne på den der 450, det kan vi godt købe. Og det gode det hele der, ham han tager det ikke ind. Ikke før det mangler på hylderne. Så må vi hellere få det her ind, ja. Online order. Og så skal vi lige have den der og den der. Den der og den der. Så skal jeg nok tage det ind. Jeg skal lige over og holde øje med det her. Jeg havde på en solgt på 10.
dollars. Nå. Vi kom til online order. Deodorant. Det vil vi gerne. Læg mærke til $250. Så køber vi det ind for $100. Det er ikke engang det, vi skal have. Hvorfor er ikke nogen, der sagde noget? Vi skal da have noget tandpasta og deodorant for damer. Så $83. Så du kan godt se, at avancen for at sælge online orders er ret høj. Nu skal jeg lige tjekke en ting, inden vi gør det her. Vi har den der. Cosmetic ligger der. Nu ser vi lige, om der er mulighed for det her. Nej. Så alt, hvad du laver online, det kommer ikke med på den her salg. Og det er jo altså også med at tage med, at det er simpelthen, det er faktisk lige før man kan sige, det er sorte penge. Det indgår ikke i regnskabet. Så. Og det vi så ellers gør, det er, nu kører det hele. Så vi igen sørger bare for at tjekke inventory. Supermarkedet har alt på lager. Igen, der er kun plads til 2 ude på hvad hedder det? Ude på lager. Og det er simpelthen det, kasserne her betyder. Cosmetic Store, jamen der kan vi da lige få noget deodoranter, og vi har masser herover. Ja. Og så ellers er det jo en level 5, hvor både tobaksbutikken og Cosmetic Store'en får nogle nye ting. Jeg ved faktisk ikke om dagligvarebutikken også gør. Det er der. Det er level 8, der får vi simpelthen sodavand. Ja. Nå, mens vi ellers venter, så kan du jo så se, vi kan, lad os nu sige, at vi går ind og tager supermarkedet. Her der kan du se alle produkterne, som vi kan låse op for. Så level 47 kan låse op for det der. Og så helt ned til level 75, ikke? Og jeg synes ikke, der er så mange produkter under supermarkedet. Ikke når man tænker på, hvad der så egentlig er i en cosmetic store. Eller i en tobaksbutik. Og nu har jeg ikke prøvet alle butikker endnu. Men. Og så igen. Deres hylder kan der være 3 ting på. Og 3 ting over i køleskabet. Du kan se sådan en. Altså. Jo, selvfølgelig herover der kan jo være 4 smøger, og der kan være 4 på den der, og der kan være 3 på den der. Men sådan en som beautyen, der kan kun være 2. Så jeg vil hellere have, at beautyen faktisk fik noget mere. Noget mere plads. Det er alt for tidligt. Nå. $60. Og for 240, så det var en avance på 300% eller sådan noget. Dejligt nemt. Gode penge. Jeg har sådan lidt med, så længe jeg har det overblik jeg har, og vi ikke har flere butikker, så bestiller jeg varerne hjem. Og så kan jeg bare tage dem ud foran. Det synes jeg er en nem måde at gøre det på. Måske senere hen, der får man noget større lager. Og måske hver region får sin egen varer ud på lageret. Men det er bare så nemt at gå ud eller gå hen og tage de varer, man lige har bestilt. Og så bruge dem til online køb på den måde. Selvfølgelig er det også nemt bare at kan gå ud og tage varerne ude på lager. Men sådan skal det ikke altid være.
Jeg kan se, det går stærkt herovre. Og vi er så tæt på at være level 5. Så vi kan få en mand til det her arbejde her. Der er ikke nogen, der høster pengene i de her vending machines, så du kan sådan set bare sige, bare kør det ud af. Passiv indtjening. Og så gør det det. Ja. Så i forhold til statistikker hernede, der skal jeg lige have fundet ud af, ja, det har jeg ikke helt up to date endnu, det her med, jamen er det literally indtjening på en dag? Fordi den her, den er på, jeg ved ikke helt. Nu skal vi se, når ham der han går. Ender den så op på 164, 65. 164. Okay. Så det må være indtjening, der er i butikken, og det antal varer, der bliver solgt, og det antal kunder, der har været der. Nå, vi skal selvfølgelig have en mand til at arbejde med de her. Det skal simpelthen ikke være vores job. Og der skal lige siges, for hver type maskine, om det så er snack, cigaret eller drikkemaskine, så får man en speciel stokker til det. Inventory. Det skal vi også huske at holde op der til. Og jeg ved indrømme, i mit singleplayer-spil, der har jeg altså prøvet, hvor sådan en som stokkeren simpelthen ikke kan følge med, fordi det bliver solgt for hurtigt bare. Og det er det her med, at de køber flere produkter nu. Prøv at se, han er oppe på 2. Og han har allerede været over i beauty-butikken, kan du se. Nu får han en ekstra pose, fordi han har været i tobaksbutikken. Det synes jeg er fedt, man kan se, hvor mange poser de har købt. Hende der, hun har købt alle sammen. Hun har været alle 3 steder, så hun skal bare på toilet, og så får vi XP ud af det, og så bum. Så det er ganske fint. Det er ganske fint, tænker jeg. Der bliver solgt nogle produkter, og vi køber selvfølgelig bare flere ind. Og så var det jo her i level 5, vi fik nye varer. Både til tobak og til Cosmetic Store. Så vi kan starte med at købe den der, og vi skal ind og have den der, og den der, og ja, slap dog af. Kan vi godt smide op her til at starte med. Vi kan altid flytte det helt igen, det er jo altid noget. Det er så styrt for, at det skal være. Men det må være kvalitet jo, altså, ellers så... Så har han lidt at give sig til. Jeg har ikke rigtig råd til Cosmetic Store, synes jeg ikke rigtigt. Fordi det kræver jo både en ny hylde inde i butikken, men også en ny ting ud på lager, men også at købe kontrakten til 450. Så lad os nu se, hvordan dagen ender. Det er mere vigtigt at sørge for, at vi har alting købt ind. Så det er godt nok. Hvad tænker vi ellers? Jeg tror, den næste opgradering, det
Det er simpelthen den her cosmetic store, vi skal have lavet, og så jeg tror faktisk også, at vi... Nej, det er næste level. Der kan vi få en snack. Så er det først hjemme lige få en worker dertil. Så spørgsmålet er, om vi gider have en snack før tid. Men det igen, det sælger jo godt. Det sælger rigtig, rigtig godt. Men vi ved også godt, hvem der skal lave arbejdet. Og nej, jeg er ikke hen og tjekke toiletter særligt tit, fordi 20 ruller toiletpapir, det forsvinder altså ikke bare lige sådan, og det gør sæben heller ikke. Og det er jo så heller ikke altid folk, de bruger toiletpapir eller sæbe, åbenbart. Der er godt nok gang i den herovre. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kunder herinde på en gang. Også mange produkter, de køber. Men det er dejligt at se, at de føles meget sådan lige nu. Der bliver der godt nok sådan noget ketchup. Selvfølgelig vil den her år altid være bagud på indtjeningen af penge. Fordi alting herovre er billigere. Altså, de koster ikke $10 herovre. Men jeg håber lidt på, at den her den så måske er med til at få flere kunder ind til mit mall. Og så på den måde trække noget til de andre 2 butikker også. Altså vi har da haft omkring de der 30-40 kunder. Nå, det kunne jeg lige skulle tjekke, om alting er, som det skal være i forhold til inventory. Ja, det er jo ikke helt, så de kan lige så godt komme i gang med at arbejde, mens vi venter på de sidste kunder skal forlade. Så tjekker vi lige den her maskine ud af os. Ja. Så vi er jo ikke helt tørlagt. Jeg havde bare ikke lidt flere på lager. Men det går nok. Så er han der giver sig til. Vi har ikke flere kunder. Stadig et minus. Ja, men sådan kan det gå. Men følg med i udviklingen i spillet. Hvis det er, I synes godt om den her video, så smid det lige et like. Og eventuelt en kommentar på, om I vil se videre på det her. Hvis der er andre ting, I gerne vil se, så skriv det også gerne. Jeg er jo meget strategi- og simulatorspil. RPG. Whatever. Jeg spiller meget forskelligt. Så følg mig gerne, så da vi kan komme videre i den her tekst. Nu skal der ske noget på den her kanal. Så tak fordi I så med. Og så ja. Så ses vi næste gang. Hej hej.